Hej alle sammen. Står I nogle gange og mangler noget makeup sådan, og i skolen, og I tænker, hvor vil jeg ønske, at jeg havde noget makeup? Så har du en nem løsning her. Hvis du har et glas eller et eller andet, så kan du putte noget rigtig varmt vand i. Ja, nu er jeg allerede begyndt, men tag et glas varmt vand. Put din farveblender i. Jeg har en hvid, en grå, sort og en rød. Og så har jeg en alle mulige farver her, ikke? Ja. Sådan rigtig flere, men sådan. Ja. Så kan du putte det varmt vand i 4 minutter. Husk 4 minutter. Ja. Og så viser jeg lige en video, hvor jeg gør det om lidt. Hej! Lige nu er det cirka et halvt minut, altså 1,5 minut. Og ja, det tager lidt tid det her. Jeg glæder mig til at prøve det, fordi jeg ved ikke, om det virker. Så håber det virker, ja. Nu burde de så være parate. Jeg ved det ikke helt, fordi at ja, jeg ved bare ikke helt, om de er parate. Ja. Jeg ved ikke, om det er de rigtige, sådan. Man kan jo prøve. Så nu begynder jeg. Testen sådan. Jeg kan se. Det hjælper. Det duer godt. Jeg tager lige telefon tæt på mig. I kan lige se, hvad jeg sådan har taget på. Det er så min læber. Ja, sådan som jeg har lavet det. Det blev faktisk ok nogenlunde. Men pas på, fordi jeg slæber godt sidde lidt fast. Sådan. Nu kommer der så med eyeliner. Jeg må også lige tage på, for at kunne finde den nogenlunde sådan. Altså, jeg tror ikke, den. Jeg synes, jeg er ok til at lægge eyeliner. Ja. Det nærmeste er, hvis jeg så vi har lavet en fejl, ikke? Jeg har også gjort det her sådan. Så kan det gøre sådan. Og det gider jeg ikke at have sådan. Jeg kan tage papir og gøre det her. Ja. Så tager jeg blyanten. Der vil jeg, om vi laver lidt her. Så jeg noget vand igen til det. Tager jeg bare lige sådan. Det fungerer ikke med farver eller med blyanter. Hvid, der tager jeg lige sådan. Så hvid, der tager jeg. Jeg ved godt, at det er to sort, men det er bare lige for at se, om det er bare på sort. Du er det. Det er nu har jeg grå. Ja. Altså, det er ikke umuligt. Det er heller ikke svært. Det gør heller ikke ondt. Det er sådan nemt, og det er meget bedre end nej, det er ikke meget bedre, undskyld. Det er rigtig, man kan godt med det, men det er ikke sådan noget som, hvis man ikke har meget tid, sådan, ja, så skal man ikke gøre det. Jeg har det stadig på læberne. Det er lidt svært for af på læberne. Ja. Jeg håber, I vil se mine andre videoer. Peace, love. Hej hej.